En spiller som Garnacho, han er utrolig heldig. Han har fået fornøjelsen af at spille sammen med utrolig vilde fodboldspillere som Messi, Ronaldo og Rasmus Højlund. Og så har vi Raheem Sterling og Lautaro Martinez. De har fået fornøjelsen af at spille sammen med... Ja, det er så det, vi skal gætte i dag. Velkommen til Link the Players, hvor vi får to fodboldspillere, og så skal vi finde en fodboldspiller, som de har spillet sammen med. Så vi har Sterling, der har Chelsea, City, Liverpool, og Lautaro, der hiver jeg nok kun Inter ud, for jeg ved ikke, hvor han kom fra. Så noget Inter vibe her. Hvem kunne have taget til Inter, som han har spillet sammen med? Mit bud, det er Lukaku. Det er ikke Lukaku. Nej. For han er jo lige taget til Chelsea, så de har ikke, der har han ikke nået jo. Nej, det er ikke mit bud. Det er ikke mit bud. De har ikke overlappet hinanden. Men jeg vil gerne lige se, bare lige, for jeg ved ikke, om jeg får den her. Hvad sker der, hvis man svarer forkert? Får man så bare... Okay, du får bare ikke noget. Bare i forhold til, om der var ledetråd eller sådan et eller andet. Det er så i orden. Det var bare forkert. Så gætter vi bare vidt. Den sagde engang, det var forkert. Men den sagde ikke, det var rigtigt, så derfor tænker jeg, det er forkert. Andet shout, jeg har, det er Filippo Coutinho. Kunne det ikke godt nå at overlappe hinanden? Heller ikke rigtigt. Okay, det kører virkelig dårligt. Jeg tænkte, vi starter ud, så flyver det. Nå sygt, det giver mig Inter. Sådan, jeg er så dårlig til italiensk. Det er jo fuldstændig vanvittigt, vi starter på den. Skal bare sige, gæt forkert en gang til, så giver vi bare op. Ja, igen, jeg føler, at jeg bytter rundt, men jeg vender bare gerne videre. Så vi siger som den sidste, der ser vi Mateo. Det er jo Kovacic gætter, og det er også forkert, så vi giver op. Man kan så vælge sværhedsgrad. Jeg tror, vi sætter den på 4-6, det vil sige, der har været 4-6 spillere som minimum. Det kan være, det bliver lidt nemmere. Så har vi Kai Havertz, og vi har Sergio Ramos. Og der kan vi jo starte med en Antonio Rüdiger. Det kan vi ikke, nej. Den var jeg alt for sikker på. Selvfølgelig, han var i PSG. Hvor det er også sygt, for jeg ser bare en Real trøje og tænker, ja ja. Har Chelsea PSG lavet et eller andet? Man kan selvfølgelig også være en nuværende Arsenal-spiller, der har spillet sammen med Sergio Ramos. Det har Martin Ødegaard i en ung alder. Hvad mener de? Er det med O eller hvad? Ja, okay. De kender ikke til Ø. Så er der en streak på en, let's go. Tidlig alder, han fik lov at spille sammen med Sergio Ramos. Marco Verratti og Thibaut Courtois. Det er vel også en målmand, og det er en lille cheeky Keylor Navas. Den burde også passe. Om vi flyvende. Ruben Dias og Jadon Sancho. Men han fik aldrig førsteholdsdebut i Manchester City. Så derfor vil jeg ikke bare kunne sige Phil Foden, selvom de var på akademi sammen. Men den går nok ikke. Heldigvis. Så kan man bare sige en anden spiller. Ikke Alfie der, men Erling. Erling Braut Haaland. Så er vi oppe på 3. Så har vi Cristiano Ronaldo og Leroy Sané. Ronaldo han har spillet sammen med mange spillere. Trods alt spillet i 20 år. Han er så primært Bayern og City, for jeg tænker ikke lige at hive noget Schalke frem. Det kunne faktisk være sjovt, hvis han nåede at spille sammen med Raul. Kunne det være en lidt sjov pull at hive frem. Men jeg ved ikke, hvad der sker, hvis man gætter forkert. Jeg har ikke lyst til at miste min streak, fordi der tydeligvis er en, der er lidt mere oplagt end Raul. Fordi Ronaldo og City... Ikke lige hånd i hånd, så jeg kunne ikke lige se, hvem det skulle være derfra. Men altså, hvis vi bare bliver i Bayern, og så kører Real Madrid. Der har trods alt været et par transfers. En af dem er Toni Kroos. Hvad? Åh nej, jeg ved ikke, hvorfor jeg bare tænker klub. Det skal jo stemme over ens. Kroos har været i Real Madrid i sygt lang tid, så selvfølgelig er han ikke sammen med Sané. Igen, jeg tænker bare Bayern. Og så er sådan, hvem har været i Bayern, som også har været i Real Madrid, hvor Ronaldo har været. Jeg skal lige forstå regler. I det mindste så ryger streaken ikke. Det er jo altid noget. Kan man bare gætte løs så? Ved du hvad, hvis man bare kan gætte løs, vil jeg faktisk gerne prøve Raul. Peter Gravlund kommer simpelthen frem før Raul. Sygt nok. Ah, jo. Okay. Hvis vi lige skal prøve at tænke, vi har været, altså Real Madrid. Okay, jeg tror bare, det er Sané, man skal have mere fokus på. Ronaldo har været så mange steder, så det er for bredt. Sané City. Jeg går ikke ud fra, at de tæller landsholdskammerater med. Altså, vi holder det lidt på klubplan, ellers er der jo trods alt et par portugiser at tage fra. Trods alt har bare været i Bayern i sygt lang tid. Og der er, jo, okay, jeg skulle sige, har de ikke hentet noget Juve? Det har de nemlig, Matthijs de Ligt. Og så er vi oppe på 4. Det tog lidt tid, og jeg skal ikke overtænke. Man skal nogle gange bare gøre det. For den kan de unge fælde foden. Det er jo bare easy. Det er jo så alligevel. Never mind. Skal der igen ikke overtænke. Vi skal til en forholdsvis ny transfer. Det er selvfølgelig Ilkay Gündogan. Og vi fortsætter. Nu står der min longest streak, den er 10. Jeg har spillet det her sådan tilbage i tiden, åbenbart. Men kan man bare... Jeg forstår ikke. Jeg kan jo bare gætte løs. Det første, når man giver op, det slutter. Du kan ikke svare nok forkert eller hvad. Anyways. Messi og Valverde. Den bliver... Burde jo blive tricky. Men jeg tror, vi kan gentage Keylor Navas. Vi prøver. Det kan vi. Ja, vi tager det. Sådan lidt det der Barca Madrid, det er ikke så mange transfers der er der, men så tog Keylor Navas jo trods alt til PSG, hvor Messi også tog hen. Kunne så også have taget Sergio Ramos. Så har vi Gabriel Jesus og Luka Modric, som har Real og Tottenham, og han har selvfølgelig Arsenal og City. Har igen, kan jeg genbruge Ødegaard? Har han... Fordi det er fint, at de har været på samme hold, men har de været på banen samtidig? Det er point. Ja, jeg synes, det er værd at prøve. Martin Ødegaard. Det har han sørme. Tillykke til Ødegaard. To gode spillere var iblandt, og lad os ligesom, vi ikke kan ramme 10 som minimum. Alaba og Sancho. Så det er Bayern Real, Dortmund City. Nej, Dortmund United. City nåede jo ikke lige at komme hjem. Altså en oplagt en, bare fordi han er lidt frem og tilbage og sådan noget. Der er jo Hummels. Og så har der selvfølgelig også været Lewandowski. Om de begge to har nået det ved jeg ikke. Hummels, den er worth. Altså det bliver man nødt til. Ja, okay, fair. Når man skifter så meget frem og tilbage, så var chancen også ret stor. Sergio Ramos og Hakim Ziyech. Hvor er han nu? Milan?
tror jeg. Ja. Igen, så vil jeg gerne sige Antonio. Nej, ikke Rüdiger. Det er fordi, jeg kigger på ham i Real Madrid. Han er jo ikke i Real Madrid. Han er i Sevilla, han var i PSG inden da. Så det er ikke Rüdiger. De har ikke spillet sammen, og det tror jeg meget godt, fordi så, puha. Det var ikke mange mål, der var gået ind der. De burde bare vise os nogle nye billeder, hvor de er lige nu, så man ikke bliver smidt tilbage i det her. Men det kunne godt være, man faktisk skulle have fokus på Real Madrid alligevel. Og så kunne man vel godt gå med Mateo Kovacic. Ja, vi er på 9, Og så vil jeg ramme 10. Harry Kane og Jadon Sancho. Sancho er så tilbage. Han har spillet med et par spillere, må man sige. Men Kane har basically kun været i Tottenham, men han har altså også det her Bayern indover. Men der er Hummels ikke lige nu, vel? Han er i Dortmund. Det skal han være. Kunne der være noget Tottenham? Tottenham, Dortmund, ikke så meget. Tottenham United, lidt større chancer. Han har vel spillet den her sæson, så derfor er Joe Region. Passer vel. Det gør den. Og så er vi på 10. Men det skulle vi også gerne kunne. Vi fortsætter. Det er Martes og Marco Reus. Er det tørt at bruge de samme spillere? Måske. Er det en del af gamet? Fuldstændig. Vi er på 11. Werner og Griezmann. Og får vi den rigtige, så sætter vi selvfølgelig sværhedsgraden op. Så er der kun er sådan 1-3 spillere. Werner og Griezmann. Kunne jeg sige Kanté, men landshold spiller tæller jo sjovt nok ikke. Hvad med Thibaut Courtois? Kunne det ikke... har det ramt den samtidig? Hvor mange muligheder er der lige? Stærkt, jeg kunne næsten stave til det. Den er der ikke. Nå, okay. Det er da godt, man bare har fri gæt, åbenbart. Han havde også en kort tid i Barca, men jeg tvivler på, at der er ret meget der. Men det er der sikkert. Men det er ikke sådan en periode, jeg husker vildt godt fra Griezmann, så derfor så tænker jeg bare primært Atletico. Men han er selvfølgelig også i Tottenham nu, hvis det skulle være. Hvis der kunne være noget der. Jeg lige kunne se, hvad det skulle være. Jeg hæver nok ikke lige noget Leipzig frem og kombinerer det med Atletico. Der er jeg simpelthen bare ikke. Den synes jeg faktisk virkelig er svær. Den er sikkert sygt oplagt. Jeg tænker til Atletico lige nu. Får bare kun den der Courtois frem. Tror ikke rigtigt, der er noget Tottenham, hvis jeg hæver Leipzig. Det tror jeg bare ikke på, jeg gør. Så er der Barca. Måske skal jeg tænke lidt mere Barca. Men han har ikke noget AC. Det har han jo ikke, Griezmann går ud fra. Jeg har ikke helt styr på AC med tid og sådan noget. Eller Griezmann for den sags skyld. Så det er, hvis vi lige vil bare fri gæt, så lad os da prøve. Andreas Christensen. Ah, jo. Ja, jeg tænkte nok. Igen, jeg er ikke sikker på, hvor lang tid de har rendt ind i sådan... Han røg lidt rundt omkring, så hvordan det helt præcis er passet, ved jeg ikke. Men Alvaro Morata. Goddammit. Heller ikke. Han var før Timo i Chelsea, så. Eller også, han ikke spillet sammen med Griezmann. Det kan også være, han ikke spillet sammen med nogen af dem. Ja, den kommer til at ære mig. Jeg giver det svært op. Jeg tror ikke, jeg får svarmulighederne, hvilket ærger mig lidt. Trods det der, så sætter vi faktisk svaghedsgraden op. Så lad os se, om det så bliver svært. Der er kun 1-3 spillere, der har spillet med begge to. At jeg så tilfældigvis kan en af dem, det er jo bare heldigt for mig. Og det er fordi, han har været lidt i fokus i dag. Det er Jadon Sancho. Så er vi på 1. Ja, vi slår ikke 11 i den her. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Joshua Kimmich og Raheem Sterling. Sterling kommer tilbage. Sterling, han er back. Det er jo bare Bayern, right? Jeg ved faktisk ikke, hvor den makker, han bare sportede han Kimmich. Om det bare var Bayern, eller han er kommet for noget andet. Hvem fanden kan han have spillet med, der er taget til Bayern? Han har ikke nået Thiago, sjovt nok. Jeg er overbevist om, han har spillet med Coutinho, men om Coutinho han har spillet med Kimmich? Ja, igen, hvis der er fri gæt, why not? Det tvivler jeg på. Jo, nå, der er han! Come on! Vi tager det da! Imagine, jeg rent faktisk gør det her, fordi Trent, det er jo kun Liverpool. Så Bernardo, han har også været utrolig lang tid. Han har basically været i City i hele Trent's Liverpool-karriere. Det har han. Så det er en, der har taget et skifte fra Chelsea, eller hvad hedder det, fra City til Liverpool, eller omvendt. Et direkte skifte, vel at mærke. Nu prøver jeg lige at tænke, det kan også være, at det faktisk ikke er nødvendigt, det jeg siger, men klokken den er mange, så min hjerne den slår lidt fra lige nu. Jeg er bare lidt forvirret. Nej, selvfølgelig. Nu har jeg den. Man skal bare tænke lidt. Det er Fabinho i Monaco. Der spillede han jo selvfølgelig sammen med Bernardo Silva, og han har også spillet sammen med Trent siden da. Så Bernardo, ja, den kunne jeg. Ja, man skal bare lige tænke lidt. Så der var ikke nogen, der havde taget et skifte. Bare roligt. Nogle gange så siger jeg ting højt. I skal ikke lytte til, hvad jeg siger. I skal bare kigge på, hvad jeg skriver. Og hvis det er forkert, så ikke kig. Valverde og Lewandowski. Så Real Madrid og ja, nok ikke Barca, men Bayern eller Dortmund. Ja, for Kroos nåede ikke, eller Levan nåede ikke Kroos. Der var han i Dortmund. Men spørgsmålet er, om Kimmich kan have nået begge to. Det tror jeg faktisk godt, han kunne. Ej, så alligevel. Jeg tror ikke, han nåede Levan. Men igen, du skader ikke at gætte jo. Asraf Hakimi? Nej, den er forkert. Jo. Men hvad har Real Madrid ellers hentet af spillere, hvor jeg tænker Dortmund eller primært Bayern München, som ikke er Toni Kroos. Fordi det kan ikke passe. Jeg har ikke engang lyst til at skrive det. For det er sjovt nok ikke. Jude Bellingham, det er jo heller ikke lige samme tidsperiode. Men selvfølgelig, Levan kunne godt spille sammen med en i Barca nu. Nej, det kan han ikke. Det er der ikke. Nej, desværre. Igen, jeg melder pas, og så må I sige det rigtige svar, hvis I har noget. Jeg bliver nødt til at give op på den, fordi vi skal ikke spille jeres tid. Skal vi lige prøve den her mental 1-2 links? Du får et gæt oven i købet. Jeg tænker, den er tæt på umulig. Van Dijk, Marquinhos. Det er nok ikke noget Southampton. Eller det kunne det selvfølgelig godt være.
You never know. Eller Celtic for den sags skyld med Van Dijk. Det er noget Liverpool, der har... Det, var der en til to spillere med et gæt? Og så tænker jeg PSG. Jeg kan ikke huske, hvor fanden han var før. Fra, altså uden for Europa, sådan Brasilien, eller om han var i Roma eller sådan noget. Men det vidste jo Roma. Så der var Alisson. Jeg ved ikke, hvor jeg får Roma fra. Ja, det kunne så også være Salah. Ja, der ved ikke rigtig nogen Liverpool-spillere, der er taget til PSG. Eller PSG-spillere, der er taget til Liverpool. De vil nok gerne have Mbappé, men det er ikke lige sket. Brød. Da de skrev, den var mental. Ja, det er den. For mig i hvert fald. Jeg har simpelthen ikke noget. Desværre. Jeg prøver at se, om mit Roma-eventyr det holder. Vi gør det ikke. Okay, vi kan simpelthen ikke lukke på det der. Vi bliver nødt til at tage easy. Next game. Bernardo. Luis Suarez. Jeg ved ikke, om den her den passer. Thomas Lemar i Atletico. Bum. Så nem kan det ikke gøres. Ja, det er i hvert fald utroligt sjovt. Og det er ret svært. Hvis man i hvert fald sætter sværhedsgraden rimelig meget op. Åh, man kan bare skrue ned. Ej, det mener de ikke. Det finder jeg ud af endnu. Hvor er det dumt? Hvorfor havde jeg ikke tænkt så langt, at man bare kunne skåle ned, og så bare svarene dernede? Nå, jamen, så er jeg endnu mere motiveret til, at jeg skal gøre det her igen i fremtiden. For jeg er klar over, hvor nederen det var, at jeg gik væk fra Marquinhos Van Dijk, uden nogensinde at finde ud af svaret. Jeg kunne bare scroll. Ja, det er også et tegn på, at vi skal stoppe så. Hvis I kunne lide videoen, smid et stort like, subscribe, fordi I kan. Det er fuldstændig gratis. Og ses vel og spørge igen næste gang. Hej hej.